Jeg hedder Mads Bab. Jeg har oprettet den her gruppe Praktisk Adfærdsdesign i organisationer, fordi jeg synes, det er vigtigt at samle forskellige mennesker med forskellige baggrunde om det her emne. Adfærdsdesign, det trækker jo på mange forskellige discipliner, og derfor synes jeg, der er stor værdi i at samle mennesker med alle mulige baggrunde omkring det at sikre hensigtsmæssig og god adfærd i organisationer. En adfærd, som sikrer, at vi kan gøre det godt og have det godt samtidig. Så derfor er gruppen jo både for folk, som arbejder med forandringer i dagligdagen, om det er en HR-partner, en konsulent, om man er leder, om man er arbejdsmiljørepræsentant. Men det, at man har noget for i organisationen, når man forsøger at gøre den til et bedre sted at være, der har adfærdsdesign en mulighed. Og derfor så ser jeg frem til, at vi her på gruppen kan få nogle gode diskussioner om alt fra de etiske problemstillinger ved at anvende sådan noget som adfærdsdesign i organisationer, til de helt praktiske spørgsmål, vi måtte have omkring, hvordan man lykkes med at få skabt nogle interessante adfærdsdesignmæssige kampagner i organisationer. Jeg ser frem til aktivitet i de forskellige tråde, og vil også dele forskellige inspirationer og ting, jeg fanges af. Jeg vil også stille spørgsmål undervejs, når jeg selv står med nogle dilemmaer og nogle problemstillinger, jeg godt kunne tænke mig at få nogle synspunkter på. Så jeg håber, du vil deltage aktivt i gruppen. Det vil i hvert fald gøre en kæmpe forskel.